Ja, det er godt, det der ryg i ham. Det er fint det der, hold hans arm. Hold armen. Pas på det der nakkegreb. Ned med den fod. Hold med armen. Godt, Miguel. Miguel, han skal ikke have det nakkegreb. Fat i hans arm, så du holder den. Du skal have hans arm, så han ikke laver nakkegrebet. Så styrer du med din højre i reverse. Du kan godt tage fat med højre først. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Hold den arm der. Pas på hovedet ud. Og giv slip med armen over hovedet, hvis han tipper dig. Armen over hovedet. Armen over hovedet. Kom, fang hans ben. Kom, Miguel, slås. Ja, det er flot. Hold. Du har holdegreb. Osai, Komi. Hold. Hold fødderne op til hovedet. Op til hovedet. Vi er ved at slås. Der er yoga til begge to. Det er rigtig godt.